Jeg vil nu præsentere en tidslinje over Romerriget fra år 27 før vores tidsregning til 80 år efter vores tidsregning. Vi starter med år 27, hvor Augustus bliver kejser. Så tager vi år 23, hvor Augustus så rammes af en alvorlig sygdom, så det gør, at han trækker sig tilbage som konsul. Herefter i år 4 før vores tidsregning adopterer Augustus Tiberius, og i år 9 efter vores tidsregning udsletter germanerne 3 romerske legioner og omtrent 15.000 mænd i Teutoburgerskoven. Den romerske hær bestod af ca. 150.000 mænd, fordelt over 25 legioner i landet, hvor flertallet var placeret i Syrien og langs Donau og Rhinen. Dette var smart, fordi at det ligesom beskyttede landet ved dets grænser. Til den slags funktioner her. I år 14 efter vores tidsregning afgår Augustus ved døden, og efter han døde overtog Tiberius hans plads som kejser. I år 23 efter vores tidsregning dør Tiberius' eneste søn. Så kommer vi til år 37 efter vores tidsregning, hvor Tiberius søn dør, og Caligula, som regerer fra 37 til 41, bliver udnævnt til kejser. Caligula bliver derefter myrdet af soldater, som også skulle beskytte ham. Og det var formodentlig, fordi han var en dårlig kejser. Så har vi år 41. Claudius han bliver så udnævnt som kejser, og han regerer efter fra 41 til 54. År 54 efter vores tidsregning dør Claudius under mystiske omstændigheder. Hans 16-årige stedsøn Nero, som regerer fra 54 til 68, bliver udnævnt som kejser. Nero begår herefter selvmord af mystiske årsager, også ligesom Claudius gør. Så har vi år 64 efter vores tidsregning, hvor Rom brænder. Efter branden i Rom bliver det gyldne hus opført. I 69 bliver Vespasian magthersker, og der var mange blodige borgerkrige. Han kom fra en lille provinsby, og Vespasian var grundlægger af Colosseum. I år 70 overtager Titus hærkommandoen, og hans magt blev givet af Vespasian, og Titus var Vespasians ældste søn. Titus formåede så at indtage Jerusalem. I år 80 efter vores tidsregning står Colosseum så dermed færdigt. Her kan man så sige, at selve hæren spiller en stor rolle i det romerske herredømme, fordi de netop har været så gode til at indtage landet, som de også har været militært stærke. Og det er nok en af de ting, Rom er mest berømt for.